Når tårerne drypper på dine kind. Den proces, jeg er i gang med nu, det er jo en undersøgelse. Noget er jo rigtige instrumenter, men der er også meget, der er andre ting. De skal jo gerne have noget med eventyrene at gøre. Her har vi jo altså lidt havhekseskal, for eksempel. Hvem havde troet, at Bo sagde sådan her? Altså, så der har man jo det som undersøge lydkvaliteter til alle mulige ting. Jeg har haft alle mulige ting inden. En rose kan spire, et øje kan se, som stjerner i natten.